Jeg er bange. Eller, det var jeg. Nu er det overstået. Selvom det altid vil hvile i mig. Det brændte sig ligesom fast i mit hoved og i mit sind. Det var så ukorrekt og så kedeligt. Så gråt. Det var ikke rart. Det var slet ikke rart. Det var ikke rart for nogen. Det var ikke rart at bære rundt på noget så forfærdeligt. Noget som bare vil ud. For det ville jo. Det skulle ud i lyset, det her. Det kunne jeg mærke. Og det kom det bestemt også. Det ramte folk på en mere behagelig måde, end jeg egentlig havde ventet det. Det siger også noget om, hvor spændende et emne det egentlig er. Ja, og jeg som gik og troede, at jeg var alene. At det kun var mig, der kunne se det interessant i det her. Men der er mange, der har det sådan her. For det sker jo stadig i dag. Dengang blev det bare ikke offentliggjort på samme måde. Alle historien, de kom slet ikke frem dengang. Snakken den gik måske fra hus til hus, men så var det ellers bare det. Det var så ærgerligt alt sammen. Også fordi jeg dengang betegnede det hele som at være rigtigt. Jeg så sgu ikke ugerning i det hele. Jeg troede bare, at det var sådan man gjorde. Jeg vidste jo ikke hvad der foregik dernede. Eller det gjorde jeg jo egentlig. Selvfølgelig gjorde jeg det. Men jeg lød som om at jeg ikke rigtig vidste. Jeg troede det var normalt, lige indtil jeg blev lidt ældre. Det var da søs forlod os. Først der gik det rigtig op om, hvad der egentlig foregik. Ja, den dag i dag, der undrede mig stadig over de gamles indstilling til det. Mest over min mors. Hvorfor sagde hun ikke noget? Og hvorfor kunne det ikke som voksne mennesker se fejl i det her? Jeg forstår det stadig ikke helt i dag. Men skræmmende, det var det. Det er skræmmende. Tænk, at det kunne stå på i så lang tid.